Hej og glædelig 1. december og første søndag i advent. Jeg tænkte, at jeg lige ville læse en lille smule fra min seneste bog, Hvad hvis kærlighed er dit grundstof, som du kan købe i 3P-butikken, og jeg lægger lige linket til 3P-butikken hernede under videoen, og du kan også købe den, hvor du ellers plejer at købe bøger. Og så kan jeg fortælle, inden jeg lige læser lidt op, at jeg satser på her i julen at få indtalt bogen, så den i løbet af 2025 kan blive lyttet til, fordi jeg ved, at der er mange, der rigtig godt kan lide at lytte til bøger. Men nu læser jeg en lille smule op, så sæt dig godt til rette. Lever du ud fra kærlighed eller frygt? Når vi møder alt ud fra kærlighed, er livet let, legende og lige til. Når vi møder livet ud fra frygt, er livet kompliceret, utrygt og usikkert. Og det gælder både vores indre liv og det udenom os. Men hvordan gør man det så, det der med at møde alting ud fra kærlighed? Jo, man får øje på det og ser, at det passer. Og så øver man sig. Øver sig på at se sig selv og verden gennem kærlige øjne. Lidt ligesom da du lærte at cykle. Du øvede dig og tvivlede aldrig på, at det skulle lykkes. Du faldt og rejste dig igen. Det er det samme med at leve ud fra kærlighed eller frygt. Og når du på et tidspunkt har øvet dig tilstrækkeligt længe, der tipper vægtstangen over, sådan at du nærmest nu hele tiden lever ud fra kærlighed. Og du tænker ikke længere over det, for kærlighed er det, du er. Og svære ting vil stadig ske, men når du møder det svære med kærlighed, der opløses det svære langt hurtigere, og livet vil igen glide fremad, for det gør livet altid helt af sig selv. Det var en lille smule fra bogen, som handler rigtig meget om hvordan vores hjerne nogle gange kan drille os lidt, og hvordan vi kan blive gode venner med den. Og så handler den om, at kærlighed faktisk er det, du er lavet af, og at du kan blive bedre til at leve ud fra det. Så den kan købes 190 kroner hos Kasper i 3P-butikken, eller den kan også købes hjemme hos mig. Jeg har stadig nogle eksemplarer liggende. Du kan bare sende mig en besked, hvis du har lyst til at komme forbi i Næstved og hente en, og ellers ved jeg, at Kasper er rigtig hurtig til at sende den ud fra 3P-butikken. Så alle sammen, jeg ønsker jer den dejligste og kærligste og varmeste december måned.